Godmorgen og Åh, velkommen din til. timing! Hvad? Da du sagde nu, så kom der et træ. Nice. Yes. Perfect. Jeg tænker, jeg går over med det her og sælger det her mærkelige noget. Okay. Så tænker jeg, at jeg fælder et træ, fordi jeg er god til. Jeg kan også købe noget jord med, hvis vi sælger mere træ. Ben, hvor er du, blev der spurgt om? Fordi du er ikke sammen med mig, jo. Skal vi sælge en stak træ, og så får vi noget jord også? Okay. Jeg skal have jord, Ben. Jamen, det er jeg lige skarp om. Jeg skal have jord og sten. Nu synes jeg lige, du slapper lidt af. Jeg er tre. Det er alle de her commands. Sabings. All those commands. Jeg glemmer altid at klikke start på stopbuddet. Oh. Jeg har jo stopbud til. Jamen, jeg skal også have det. Så kan jeg så øje med sikkert, hvor lang tid der er. Det kan ikke kun være dig, der skal sidde og styre på tiden. Det er mig, der har styr på det hele. Nej, det er lidt løgn. Ja, det er hovedet ikke. Hvordan kommer man til shoppen? Det ved jeg ikke. Slash shop. Slash warp shop. Nej, det er så let. Okay. Man skal faktisk gå hele vejen til spawner, så skal man gå sådan en lang, indviklet tur hele vejen ned ad en trappe og alt muligt. Indviklet? Det er virkelig hårdt, Torf. Okay. Du skal ikke bare stå og gøre grin med mig nu. Okay. Kør lige en spand med larver. Og man kan også køre dyr! Lover. Vi kan købe en hest, en kanin og et får og en ko og en kylling og en gris for 2.000 og 1.000. Kyllingen koster 1.000, det er det billigste. Altså, vi kan godt bruge en kylling på el. Nu fik jeg fik $200. Damn, girl. Den beholder jeg. Fordi så kan jeg også købe ting. Nej, det synes jeg er nede. Det er altid pigerne, der shopper. Du ved ikke, hvad man gør. Du kan ikke finde ud af det, sorry. Og du får, ja, du får aldrig det at vide. Kræftet, så køber du hele lortet. Køber alt. Jeg køber en kylling. Hvor mange penge har jeg? Money. Ja, 100 tilbage. Money. Behøver det være med græs på, eller kan det ikke bare være jord? Jo, fordi vi har jo allerede græs, så det bliver jo bare... Ja. Altså, det spreder sig jo alligevel jo. Meget langsomt, men det gør det jo. Jeg har fået 10 bloks nu. Okay. Kun 10? Ja, de er dyre. Ease home. Oh. Du har smadret spawnpointet. Nej, der er tre. Derfor. Skal jeg udlægge træet? Nej, jeg er der nu. Nu står jeg oven på træet. Det var det, jeg siger, at der er tre. Okay, lad os håbe på det her, det går godt nu. Men hvor gjorde du af mit jord? Skal jeg da sådan fjerne den deroppe? Men hvor gjorde du af mit jord? Det ved jeg ikke. Jeg håber virkelig... Så det har ikke meget rigtigt ud? Jeg har ikke den fjerneste... Kom her! Hvordan sådan noget virker. Kom her! Sorry. Så er det ikke meget rigtigt ud? Det ved jeg ikke. Du sætter spanden med vand på den anden side. Jeg ved ikke, om jeg tager. Sæt den. Og det skal være helt længst den. Prøv den. Skal man ikke den blive stående? Okay, så hak den. Den kommer altså farligt tæt på lavaen, Ben. Ja, det gør den. Vi tager lige vandet op igen. Jeg ved ikke, om vi skulle give lavaen mere plads. Jeg kan ikke huske, hvordan den der lort fungerer. Kan det være, at den ene skal være sådan en tak ud, så vandet faktisk startede på den her blok? Måske. Prøv at gøre det. Prøv lige at udvide den en til siden. En til siden? Hvilken side? Den her. Altså prøv at fjerne den her, og så udvide den med en. Ja. Og så lige lave sådan en hak, så vandet bliver sat her. Prøv bare lige at gøre det. Har vi ikke mere sten? Det skal jeg. Men hvad var det? En alternativ måde at sætte den her blok på. Okay. Så kan jeg sætte vandet op igen. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad man gør. Det kommer altså farligt tæt på lavaen. Ja, jeg guess. Prøv at lade vandet køre nu. Okay. Det kommer ikke længere end der. Køl den her. Okay, så prøv at lade det stå der, ikke også? Jeg snyder den altså lige, så nu har vi en ekstra vand.
bunke. Okay, okay, det kan jeg gøre. Okay. Det fungerer. Det fungerer. Plus vi fik en ekstra spand vand. Yay, vi får cobblestone. Og jeg fik en jordblok. Det skulle da godt, det her. Nu har vi også fået 3. Det fungerer. Ja. Yep. Vi har 11 cobblestone blocks nu. Der er bare virkelig mange af dem, der bliver spildagtigt. Fordi de lige rammer lavaen igen. Ja, eller på et eller andet sted her. Det er lidt rip. Men vi kommer derud af. Jeg har altså brug for en økse nu. Jamen, jeg har en masse cobblestone nu. Giv mig cobblestone. Tak. Jeg har brug for en økse. Hvor blev det af? Jeg skal også lige lave en ny pickaxe. Sådan der. Jeg lægger lige det der jord ned her også. Jo tak. Jeg tænker, at du godt kan bruge. Kan jeg godt. Så tager noget æble her. Så kan du udvide øen. Nej, var det, så, det var ikke det, du skulle. Jo, fordi så kommer der jord om på. Det er ligesom for at vand. Okay, du har lagt underlaget. Ja, det her det er underlaget. Det er det, jeg arbejder på. Det tror jeg ikke, du har gjort nu. Nej. Undskyld. Jeg har styr på det. Det er så, der kan, så det passer med resten af farmen jo. Yes. Så kan der komme vand. Vi skal, dog gør vi nok farmen lidt smartere på et tidspunkt. Ja, på et tidspunkt, ikke? Så der kan vokse så meget som muligt. Lige nu er det bare lidt pønt. Okay. Kom du. Så der. Det er meget hyggeligt at vende på en server for en gang skyld. Ja. I stedet for at gemme sig inde på en privat server. Vi er sammen med andre. Du er godt af at komme ud til nogle mennesker, Sofie. Jeg er godt af at være social. Møde de rigtige mennesker, der sidder og ser dine videoer, og siger hej til dem, og fuck, du kommer mange træer derinde. Det skal være træer overalt. Vi får brug for mere plads. Jamen, jeg har brug for flere sten. Og jeg har brug for at gå hen og købe mere jord. Ja. Tak. Men du vil jo ikke fortælle mig, hvor jeg får jord fra. Jamen, jeg er bange for, at du fucker der. Hvordan fucker jeg det op? Nej, du skriver is. Og så skriver du spawn. Og så leder du efter der, hvor du står shop. Godt råd, gør op ad trapperne. Så skal du lede der efter, hvor du kan købe jord. Og det er på første, altså den øverste etage, du kommer ned til. Okay, jeg laver lige hurtigt det her, så... Så kigger jeg på det. Okay, så jeg skriver is. Og så spawn. Hold da op, der kommer alle kommandene. Ja. Jeg skal lige slash set home name K. Jeg har ikke adgang til den knap. Ja, nok. Yep. Og forresten til alle, der er interesseret sig at vinde på Ever PvP serveren. Ja, fordi folk lige vil altså gerne vide server. Ja. Og vi er så dårlige til sådan at offentliggøre. Ja, jeg har ikke en ø. Kratten, ejmø. Jeg har bare ikke ø. Jeg prøvede at skrive home, men den siger, at jeg ikke har nogen ø. Nej, du skal bare... Jeg bliver ked af det. Se til mig, jeg ejer ikke en ø. Nej, du er med på min ø. Du er en del af mit squad. Så vi bygger en fedeste ø på, på min ø. Hvad gør jeg så? Så skal jeg op ad trappen, ikke? Jo. Og så over broen. Under den hvide bro, sejlede en båd med to. Båden den vi byder bind til hans grej. Nej. Et eller andet la-da-dum. Okay. Har du fundet det? Første etage. Ja. Og så lige ind til venstre. Okay, til venstre. Og så er det den der hedder Bay. Og ikke det allerøverste, men den der hedder Bay. Og så skal købe. Og jeg ned ad trappen. Man kan købe mange ting her. Det hedder det med nederen det der. Så lige når jeg står her, så spawner der et træ lige oven i mig. Bare sådan. Køb vand. Det skal vi ikke bruge. Jeg ikke lige nu. Vi skal bruge jord, Sofie. Jeg kan ikke finde jord. Det er lige inden, sådan, lige til, ind til venstre. Der var en menneske. Der, der var bird hunter. Nej. Nu får du penge og ting. Har du set, hvor dyr jord er? Ja, det er fucking dyrt. Nu er det dyrt. Har du lige fået mange penge, eller hvad?
Nej, han har ikke givet mig noget. Han bare sådan købte bare løs. Gjorde han. Perfekt. $100, så jeg kunne købe 16 stykker jord. Okay. Han er meget sød. Jeg tror, det er en han. Er det en pige? Kig på skinnet. Han er det er en fyr. Okay, den fyr, okay. Vi går ud fra den dreng. Man kan aldrig rigtig finde helt fundet ud af det. Jeg kan bare løse det på min konto. Så har okay. Vi sidder bare og tænker, åh, jeg kan bruge penge. Fik jeg $20 af, når jeg var flink til ham. Det er 3 stykker jord, er det ikke? Jo. Det er bedre end ingenting. Og vi kommer derud af. Kan du have noget sand? Du kan få noget af mig. Vi har bare ikke så meget brug sand, så lige nu. Bare rolig. Har styr på det. Du lyver. Tag mig hjem. Jeg vil hjem. Du vil hjem. Ja. Det er ikke for at være træls, men det ødelægger lidt i det med survival. En smule? En lille smule. Hvis vi bare får alt foræret, det ville være lidt. Vi kan ikke få alting foræret. Han var flink nok til at give os noget jord. Ja. Ben, har du nogen sten til mig? Der ligger en masse i kisten. Okay. Jeg har lige været i kisten. Hvorfor så jeg ikke det? Det ved jeg ikke. Du kan bare sådan. Nej, der er ikke nogen sten. Nej, videre. Der er ikke sten, Ben. Hvorfor er der ikke sten? Okay. Jeg kan lige lave det her også. Jeg bygger lidt ud på den her side også. Når jeg har nogle flere sten. Du er en sten. Ja, der er ikke nogen sten. Hvad er det for en ting at sige? Sten! Ben, prøv lige om med din pickaxe. Okay, her. Hvor kaster du den hen? Bare hold. Okay. Just keep it. Jeg river øen ned. Det håber du klar over. Det var lidt trist. Jeg gider ikke mere. Nu river øen ned. Nu går jeg hjem. Jamen, det er min ø. Du kan ikke bare rive øen ned. Jeg river øen ned. Hvorfor river du øen ned? Fordi... Jeg kan ikke bare rive den ned. Det gør jeg altså. Du slader jeg til ejer. Jeg skriver til admin. Så jeg river min ø ned. Hjælp. Hjælp. Ban hende. Det er grotesk. Ban hende. Ban hende nu. Så vi tror du også, man kan købe cutie og sådan noget herinde? Åh ja. Og vip. Og pinky. Og rib. Og rib. Og rib. Og rap og rup. Rib, rap og rup. Der var yderlig mange gange. Torfi. Bygger du noget flot? Prøv nu lige se, hvor pænt det er, der bliver. Prøv nu lige se alt det jord. Torfi, det er kraftigt med flot. Prøv nu lige se alt det jord. Hold kæft, jeg kan godt lide det. Jeg bliver så glad, når jeg ser jord. Det gør en helt glad i ens lille bundemandshjert. Derude, hvor jeg har min mark, der kan jeg da eddermame, jeg kan lukke dig for, at der er jord. Det er lige før, jeg bliver jyd. Jeg er lige før, jeg skal ud og tage en tur på min travler. De er stereotypisk. Det er humor, I kan tage det, undskyld. Nu sidder der bare en eller anden og siger, jamen, det er jo sjant. Der sidder en og siger, hold op, hvor er de stereotypiske over for at syge. Det er bare overhovedet ikke sådan, vi er. Og så sidder der nogen, og så siger de bare, det er lige præcis sådan, ja. Min travler er lige gået et stykke, jeg kan ikke køre en tur på mine travler. Nej, de kører ikke på travler. De kører på de der Puk Maxi og sådan noget. Og det er rigtigt. Det skal være en... noget, der larmer, har jeg lagt mærke til. Larmer en traktor, ikke også? Jeg ved det. Oh, det gør de. Jeg har en mark lige ved siden af mit hus, så... så jeg klager. Rip. Se nu lige alle de jord, jeg har plantet på, at se, hvor meget ikke større det hele blev. Jamen, jeg kan godt se det. Det. Jeg arbejder på det. Jeg har lavet en ring rundt om. Det er blevet stort. Det bliver så stort. Det bliver vanvittigt. Hold pokker, så skal vi have mange penge for jord. Ja, ikke også? Jamen, det er dig, der vil overplante det hele med jord. Det er meget pænere. Det er rigtigt. Og det fjerner lidt det der skyblock-look-agtigt, hvor det hele bare er cobblestone. Jamen sådan har jeg altid lagt mærke til, at det altid ser ud af sådan. Der er mega meget cobblestone over det hele. Ja, fordi det er det eneste folk får at bygge med rigtigt.
Men så laver de sådan en generator der, og så fylder de hele lortet ud med træ og sten. Mm. Og det er bare ikke mig. Normalt kan man heller ikke købe det. Det er kun fordi vi er inde på en server. Ja. Men nu fordi vi er inde på en server, og vi godt kan få mere jord. Netop. Så kan Sofie godt lide, at der er lidt stil over det. Har du lagt mærke til, at man skal se de andre søger rundt omkring? Ja, vi har ikke nogen naboer. Har du lagt mærke til det? Der er en derovre. Okay. Jamen altså, jeg tænker, jeg kan ikke se nogen lave noget på andre øer. Nej, ikke lige noget. Rip. Der virker også rimelig stille. To af dem, det er øer, der i hvert fald ikke ligner nogen, der bliver brugt. Nej. Puha! Den der også er lidt med, det er jeg ikke sikker på. Nej. Jeg tror ikke rigtig, den... Måske den der henne, fordi der er flyvende sten. Sten. Okay. Tre. Ja, okay. Så er der bare nogen, der bare sidder og tænker, vi bor ved siden af Sofia-bændet, eller så er der bare nogen, der var totalt ligeglade. Jeg har $10. Det var sjovt med en eller anden, der bare stod og vinkede. Bare sådan, snak med mig. Bygger lige sådan en lille platform ud af. Tro Minecrafter. Hvis vi har det, så kan større vi få... Så kan vi få nogle mobs til at spawne og sådan noget. Så kan vi tage deres ting. Vi får jo kun enemy mobs herude. Ja, netop. Uha. Det ville sgu da være cool. Vil det? Det ved jeg ikke. Var det ikke dig, der sagde, at vi hele tiden skulle have lys? Jo, men vi skal lige have et sted, hvor vi kan prøve sådan at lukke få dem fra. Okay, lad os bytte Ben, så jeg hakker i stedet for. For ellers så bliver du ved med at stå der. Ja, ikke? Åh, var du bare sød. Ja, du må også gerne lige få den, altså. Jeg prøver også at rende og lave noget andet, men det er altså hårdt så at finde ud af det. Det er mig, der render og laver det hele. Render og bygger alt det der. Kan jeg ikke spawn noget her? Spawn? Nej. Så fungerer det ikke. Kan du finde ud af det? Nej. Jeg får jo ikke noget af stenen. Du skal sætte dig lige her. Så skal du sådan... Crouch in. Okay. Lige der. Ah. Og så crouch in. Sådan her. Mm. Og så kys blokken, og så får du noget nogle gange, andre gange får okay. Det. Jeg kysser blokken. Kys blokken. Det er sjældent, man får det. Sådan regn med største i den sag, hvor du. Okay. En ud af tre blokke får du. Rigtig effektiv maskine, jeg har lavet. En ud af tre. Jamen, jeg spurgte blokbarn endnu. Det har vi også som siger, at Ben ikke kan finde ud af. Jeg gør det længe endnu. Jeg kan godt finde ud af blokparty. Overhovedet ikke. Jeg vandt da. En gang. Mhm. Og jeg vandt. Jeg vandt for sygt. En gang. Jeg vandt stadig. Du kan ikke bare sidde og sige, en gang. Så længe jeg vandt, så vandt jeg. Så kan det være lige meget med, hvordan jeg vandt. En gang. Pointen er, Sofie, hvad? Jeg mistede min pickaxe. Rip en pepperoni. Du skal lave nogle flere. Du skal ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Hvad nu, hvis den pickaxe var den eneste pickaxe, jeg nogensinde ville have i mit liv? Så er det lidt trist. Du tager overhovedet ikke, altså du tager det slet ikke ind til sådan, du tænker slet ikke over det, Ben. Nej, det gør jeg ikke. Burde jeg det? Ja. Undskyld. Det er jeg ked af. Ja, det burde du sætte en susmos. Det undskylder jeg mange gange for. Prøv lige at lave nogle pumpkin seeds og sådan noget. Det må du ved. Dip. Jeg har den sygeste lyst til is. Har du lyst til is? Ja. Det er fordi, der er tilbud i Rema på en rigtig god is. Var der lige Rema eller reklame der? Sponsoreret af Rema. Sponsoreret af Remas egen amerikansk inspireret is. Jeg går stadig af ved der på de penge der.
kan ikke betale pengene, Rema. Ja, det er dårligt reklame. Så sidder man og laver sådan nogle reklamer og sådan noget, og altså... Her sidder jeg og snakker om deres is og alt muligt, og så... Hvad er det for dårligt? Altså, jeg ville være tilfreds, hvis jeg bare fik sponsoreret en enkelt is, så... Jamen, altså, for sygt, det er altså de bedste is, jeg har fået længe. Velkommen til GiboCraft. Nogle af de eneste velkommen til GiboCraft og Sofie Nicodesso. Nogle af de eneste danske YouTube kanaler hvor reklamerne ikke er sponsoreret. Og hvor vi snakker om is stadigvæk. Vi sætter bare selv reklamerne ind. Og så snakker vi om det vi føler der er sådan worth it, og det er jo sådan atypisk Rema, ikke? Og det er bare Rema åbenbart lige pludselig for Sofie. Det er Rema. Det er bare worth it. De har det bedste is til 20 kroner. Bedste is når i det hele er verden. Hele verden, men kun er det på tilbud. Kun er det på tilbud. Altså, når det så ikke er på tilbud, så er det jo ikke god is. Altså dårlig is. Fordi så er det dyr is. Dyr is. Lort is. Hvilket mener mig, at jeg skal køre... Ja, efter vi er færdige med at filme, så kører jeg lige Rema og køber is. Og jeg mener det. Jeg skal have mere is i mit liv. Hvorfor? Fordi det er god is, og det er på tilbud til en 20'er. Græder. Jeg har sabbat over. Jeg har ikke noget arbejde. Jeg tager, hvad jeg kan for de billige penge, jeg kan få. Ja, netop, du har sabbatår, og du har ikke noget arbejde. Så derfor så tænker du... Så derfor bruger jeg mine penge. Lad mig købe is. Lige præcis. For de penge, jeg ikke har. Lige præcis. Sabbatår er rart. Kan du mærke det? Ja, det kan jeg godt fornemme. Må jeg ikke få nogen på dit nogle af de blokster? Hvorfor? Fordi så kan jeg hjælpe. Så tager han også bare min cobblestone. Ja, jeg også. Hvorfor er det, vi laver os den her pæl? Så hvis vi heldigvis så spawner der nogle dimser herude. Det er ikke så vigtigt at hele pælen går derind. Vi skal bare have lavet noget plads hvor de kan spawne på. Fordi så lige pludselig så er der måske en creeper eller noget andet spændende vi kan slå ihjel. Du creeper, du creeper, du fucker mig op. Du creeper, du creeper. Psss, puff. Hvor er det bare vildt eller? Vi må hellere stoppe episoden nu, ven. 2 sekunder, jeg skal lige have den her lille blok. Så vi er nødt til det. Okay. Hvorfor? Så vi alt sten rører ind i lavaen. Hallo, gammel. Tak. Det var så 1 ud af 4 den her gang. Perfekt, ja. Det går super godt. Men super ja, det var... jeg skal lige have 3. Sulten. 3 sulten, så. Vores 3 er blevet en del af vores pæl. Åh, det var flot. Og det er så pænt. Men ja, det var det for denne gang. Smid et like og subscribe. Husk endnu en gang, at det er på Sofies kanal, og det er også på min kanal. Ja. Ja! Og derudover så... Ja, jeg ved det ikke. No! Rema har billig is. Rema har billig is. Og hvis de ikke har det, når videoen kommer ud, så er det Sofies skyld. Jeg tror, det hedder Yorktown. Det er god is. Yorktown. Alle skal prøve det. Der er kun 4 varianter, men alle skal prøve det. Nå, yeah. Vi ses gutter og gutterinder og Nicodidasuer og de gibose giboer. Hej hej.